I den her video, der skal vi se på den nederste kant her på skirt number 1. Kanten er lavet ved at strikke i masken under og gør, at nederdelens nederste kant ikke ruller. Starter med at tage første maske på pinden løs af som ret. Så skal vi om på vrangsiden her, og der skal vi finde masken, der ligger lige under den, vi har taget løs af. Det vil sige, det er denne her, vi skal ind i. Altså den anden bue. Den løfter vi op med venstre pind, strikker den ret og trækker den løse maske henover. En løs af som ret. Samle den underliggende maske op her med venstre pind, strik den ret og træk den løse maske henover. En løs af som ret. Samle den underliggende maske op med venstre pind, strikker den ret og trækker den løse maske henover. Og det giver simpelthen den her fine, sådan lidt dobbeltstrikkede kant.